Så må vi så se. Skyd til 4. Kan du skyde? Er du målmand? Er du klar? Grib. Kom så, målmand. Er du klar? Er du målmand? Og grib den. Yeah! Ja, det er kamera. Kan jeg tage billeder? Jeg filmer, mens du er målmand. Ja. Skyd til 4. Jeg filmer, mens du er målmand. Så skyd bolden til 4. Skyd til 4. Ja, du er målmand. Er du klar? Er du klar? Er du klar? Kig på bolden. Mormor. Skyd til 4. Skyd til 4. Er du klar? Er målmanden klar? Er du klar nu? Yeah! Skyd til 4. Skyd til 4. Skyd til 4. Ja, skyd til 4. Noah, kan du lige rykke dig lidt bagud, så du ikke sidder helt ude ved kanten? Du skal rykke dig lidt tilbage. Nej, tilbage. Bagud til væggen. Ja, det er fint, skat. Sådan der. Ellers sidder du lidt for langt Er du ude. klar? Så kan du være målmand Er du igen. klar? Woohoo! Målmand! Skyd til 4. Skyd så. Skyd til 4. Skyd til 4. Ja, kom så. Er målmanden klar? Og... Ej. Ja, Målmanden klar. flot grebet. Woohoo! Skyd til 4. Og så på... Ja, skyd til 4. Skyd til 4. Skyd til 4. Målmanden klar. Og grib den. Woohoo! Flot grebet. Er målmanden klar? Ej, dårlig kast. 4 skal have en advarsel for dårlig indkast. Advarsel, ja. Er du klar? Målmanden klar. Og grib den. Yeah! Woohoo! Skyd til 4. Skyd til 4. Skyd til 4. Yay! Målmanden klar. Målmanden klar. Yay! Så er det slut.